Halløj, og velkommen til. Der er simpelthen kommet et ny Midas-skin. Og det ved jeg, det bliver Jesper nok rigtig glad for. Jeg har altid også godt kunne lide Midas. Jeg bruger mig ikke så meget, fordi nu er det sådan lidt Jesper, der har claimet ham. Men nu er der kommet sådan en ny... der kommer sådan en bundle med ham faktisk. Så man får sommer Midas. Jeg kan egentlig bare vise tingene her faktisk. Jeg kan lige tage pickaxen på også. Så det er sådan en guld pickaxe. Ganske meget simpel-ish. Ikke blink, det er grimt. Det kan jeg ikke lide. Det er sådan kæmpe. Og så står den sådan skæv, for at de skal være skæve. Det er pisseirriterende. Men der er også flest styles. Men han er faktisk meget nice. Han bliver ikke helt guld, ligesom Midas han gør. Men han har sådan en effekt på, hvor han... For når man får kills, så er hans tattoos og hans shorts, det bliver mere guld. Og så kan man ellers have, om man vil have solbriller på eller ej, eller om man vil have jakke på eller ej. Jeg tænker, jeg kan faktisk meget godt lide, når han har en trøje på. Det er meget pænt. Ja, ham spiller lidt med i dag. Også det her rap faktisk, det er faktisk mega nice. Fordi en ting med Midas, det er, at alt han rører, det bliver til guld. Men nu kan man også med dem her, så hvis man har 3 kills, så alle ens våben, de bliver vist helt guld. Så det er lige meget med det, når jeg har med på. Men hvis man gerne vil det med andre skins, så kan man det. Men ja, udover det, så skal jeg da lige have klaret nogle quests undervejs. Eller lige prøve lidt på det, tænker jeg. Der er både de her legendaries, som man har en uge til at klare, og så er der de der andre. Ja, som sagt, jeg bliver nok ikke færdig med dem, men vi kan starte lidt på dem. Det første, jeg skal snakke med en payphone, og de er overalt. Så det burde være meget nemt. Skal danse ved et campfire, der er tændt. Det burde også være ret nemt. Og så skal jeg... Der er faktisk på. Okay, så skal jeg fange fisk. Og finish i top 10. Og det er udfordret, at de må vælge game mode. Det er i. Så det er nok ikke så galt. Jeg er bange for, at det bliver sådan noget, hvor man skal tage alle mulige forskellige PY senere. Men ja, det er ikke det vigtigste. Det er bare, at jeg forklarede nogle af dem for noget XP. Kommer tættere på. For det er der jo blevet ligget de der. Ligget er det ikke nu. Det er egentlig for sjældent nu. At man kan få nogle de der super styles, kan du kalde det, til skinsene. Og ikke lige de fedeste skins den der gang, synes jeg. Men jeg synes, at den der Sunny, hun er meget pæn. Så hende vil jeg gerne have i fuld. Så man skal level 200, som jeg har forstået det. For at unlock alle stylesene. Jeg kan også lige vise et billede af dem på skærmen her. Men det er egentlig bare sådan først en sølv og sådan en guld. Og så en hollow og regnbue effekt. Lidt ligesom der var i sæson 4. Det er okay nice. Jeg vil gerne have dem. Også som jeg kommer ikke meget til at bruge dem ud af måske Sony. Men ja. Så jeg skal op i. Jeg skal have noget XP. Det er vigtigt. Men ja, ikke mere snak. Det er lidt lang intro. Sorry. Lad os komme i gang. Yes. Wait, det har jeg ikke lagt mærke til før. Ja, man kan faktisk se de der komme ned fra det store skib. Det er fancy. Det hakker. Det er lige sådan en powerpoint-pression, når de flyver. Men altså. Nå ja. Jeg må se, hvordan de hakker. Jeg blev vaccineret, ikke? Hvad? Er du ikke med det samme alder? Hvorfor får du så meget fra mig? Jeg har faktisk lige bestilt tid i dag. Jamen, det kan godt være, at de er lidt foran herinde. Det skal det være. Det tager noget tid, derovre i mørke i Jylland. Det er også kun et par år siden, I fik internet, ikke? Kæft. Det værste er, at Jylland egentlig ikke er noget bedre internet end Danmark. Eller i Danmark, ja! Oh, fuck dig! Men jo, altså jeg spiller faktisk, jo, nettet kører ret godt her, jo. Det larmer, når folk bliver smidt ud af den der. Jeg er gået fra min bil over den, den er dræbt af de fireflies, jeg kaster. Ja. Ja, hun siger bare, at du ender med at udvælge til en anden mission eller sådan noget. Hvis det er, hvis man dør forhold til sådan her. Use band-aid og medkits, det tror jeg lige er klar. Ja, vi er blevet fast til det her. Er du sindssyg, mand? Det må være en rekord, det der. Hvad for os? Ja, der er en fed. Lad os have pumpen. Og den her passager nu, for den her. Der er ikke musik på med mig, men altså... Gør det. Oh my god, hello. Wait. Fuck, det var højt. Men kan du høre kyllingen? Det kunne jeg ikke godt samle den op, for det var mega højt. What? Helt med, hvor jeg er på en kylling. Ja. Kan man drukne en kylling? Jeg tror, den løber væk. Ej, den er fanget! What you gonna do now?
Den anden har ramt jeg meget, meget før. Nice. Jesus, på en scooter. På en scooter! Runde, runde. Helt værd deroppe. Hop på de billige rækker deroppe. Der er noget værd. Okay. Hvorfor er det så stejlt her? Ah! Du kan ikke bygge her. Okay, jeg struggler lidt. Man kan ikke bygge her på mig. Det er sådan lidt irriterende. Hvorfor kan jeg ikke bygge her? Det må man ikke. Jeg gik i hovedet på en af dem. Jeg går bare ned. Nej. Okay, men jeg må ikke bygge her. Jeg struggler gør det. Kan man ikke bygge her? Det er da virkelig forfærdeligt. Altså, ja, det giver ingen mening. Jamen helvede. Fuck det, og okay. What the fuck? Okay. Så her. Wait, hvor ramte det ikke? Altså, han misser ikke skud ham der. Åh, shit. Nej. Jeg gik også bare fra 175 til 0, inden jeg kunne nå at bygge en mur. Ja. Yeah. Det var stok. Ej, det er en vat over det der. Det er godt, det ikke var i hovedet. Vi skal til, Believer Beach, for der skal jeg snakke med en eller anden. En af de der NPC'er der noget. Skal jeg ødelægge tre både? Der er heldigvis partyassist på, det er jeg glad for. The travel between porta potties. Ja, tre både. Minigame, vi starter, lad os nu høre, tror jeg. Eller hvad? Næh, er det ikke minigame til det? Oh fuck, han har shotgun om, jeg tror jeg. What? Holy shit! Okay, hvad nok? Har du fundet ud af, hvorfor det er, du nogle gange ikke er det? Nope. Men det er da lidt scam, synes jeg. Ja, okay. Er der noget på målen, jeg skal snakke med hende der? Jeg ved ikke, hvor de andre... Ja, uff. Det er godt sted. Den kan have der er masser af loot. Det her? Ja. Ja, det tror jeg faktisk... Jeg tror faktisk også, vi har haft en sammen der. Det kan godt passe. Og jeg havde sådan en... Altså, man kunne ikke bygge nogen sted i vandet til sidst. Det var forfærdeligt. Og så vandt jeg, fordi jeg havde connectet derfra på bygge ind. Oh shit. Det var den gang, hvor man ikke, altså i starten af sæson 1, tror jeg det var. Hvor man ikke sådan kunne bygge overalt i vand. Der skulle man kunne connecte inden eller connecte på bunden. Snakker lige med Brutus så. Hej. Jeg snakker med dig. Day or night. Snakker om os to. Og når du tager ordentligt fat. Oh, wait, what? Yep, sådan er jeg. Wait, minigame starten. Åh, shit, jeg skal det med over. Og Søren. Hvad? Minigame? Ja. Minigolf? Er du ikke? Du bliver ikke taget, eller hvad? Jeg når ikke med. Jeg er stadig så... Okay, så går jeg heller ikke med. Prøv at se mig. Du lavede måske den smartere minigame. Ja, det tænker jeg. Det tager det længere tid, det andet i hvert fald. Men ja, tak. Correct. Ja, han har bare snakket. Han vidste ikke, det var mit floor. Jeg siger ikke. Men what? Blev I squat eller hvad? Det lyder stadig svaring, det der. Det kan noget. Arriba, arriba. Kommer nu. Wow. 12. Cracked hvid. Ja, nok. Nice. Oh, den anden han er hvid. Han er... Oh. Laser. Controller player. Så var T-bagget. Ja, han dør. Jeg håber da. Har han launch eller hvad? Ja, du skal bare spille. Du skal bare spille. Jamen jeg vil gerne. Han jeg nok røg op i et eller andet. Han døde i stormen. Ja. Jeg røg op i et eller andet. Okay. Hvordan er fanden vundet på mig med derfra? Au. Ja, det var lidt vildt det der. Hvis jeg går ved ham der på afstanden hernede og rammer en gang med det her der, så ikke? Du tog lige en bullet på mig. Gonna catch a bullet for you. Du tog en bullet for så at skyde 6 kill i den ting. Men det er jo friendly bullet, så de skader ikke. Af en eller anden grund. det er venlig ild. Ja, det er det. Får man ikke senere redeploy, hvis man flyver hen over den der så? Du kan bruge den til sådan at få den der effekt. Åh, det er... Åh, shit, det er lækker. Eller hakker jeg helvede til det her. Hello, Mr. Woman. Åh, minis, tak. Jeg skal bare bruge nogle af dem her. Vent, sagde du lige hej til dig selv? Nej, der er en woman herinde. Det er min søster.
forstår du, hvorfor sagde jeg det, så jeg har til dig selv, fordi det var en ramen. Nå, jeg troede, det var fordi, det er sådan en guldskin, ligesom det her. Nå, det var fordi, du sagde, hej, Mr. Woman, så tænkte jeg, det er jo faktisk dig selv, fordi du er bare en lille bitch. Wow. Wow. Jeg har minis til dig, men det ved jeg ikke, om sådan en lille bitch skider. Og så begyndte du at dø, som en lille bitch. Welcome. Men skal jeg også forbi den? Jeg ved ikke, om du har fået den endnu, for det, om jeg ved ikke, om du var et eller andet, jeg klarede, som du ikke klarede. Det er crack i hvert fald. Ja, ham det også. Ja. Men jeg tror, jeg skadede ham to gange for 54 og 57, så han er sådan semi-low. Bouncy. Bunny hop. Fuck de irriterende, det der skin der, det bliver guld. Jeg tog også lige en anden shotgun op, fordi jeg ikke gad have den, der var guld. Nå, ja, det er fandme. Det var samme rarity, men... Den er ikke på billedet, den anden. Wait, what? Nate, wait. Den forsvandt. What? Er de i din bot? Måske. Den er den bugget der. Why do that? Oh. I'm in fate. Den er Nate op mod dig. Okay. Ramte en 100. Knocked en. Nice. Uff. Booby. Der er nogle glider. Åh nej. Er de landet på dig også? Kring mig i hvert fald. Der går med. Okay. B. Okay. Super du. Nice. En gang til. Jeg går, at vi lige skal væk. Eller hvad, jeg skal lige have et sign her, mate. Så synes jeg lige, skal... Jeg mangler en, men det... Au. Det er jo en aura. Augard. Hvorfor er det Augard, Stika, Augs... Augere? Ja, jeg forstod godt, hvad den var. Hvad lige siger? Augs, Augere. Ja. Thank you. Bullpups. Det er så det fedeste, hvad hedder det, navn til en gun. Jeg kunne huske, da jeg var mindre og spillede Counter-Strike, der troede, jeg stod bryllup. Jeg kunne ikke læse ordentligt. Er der lige en, der kan droppe mig den bryllup der? Ja. Der kommer en UFO. fedt. Spørg med mig. Er der to UFO'er? Okay, fedt. Vi skal ned under. Så dør vi. Vi skal ned under med ham der. Åh, okay. Shit! Ej. Yeah. Han er kragt. Nice, der er smækket til dig. Ja, jeg har det. Okay. Jamen, så er det ikke så meget tvivl om, hvor vi skulle hen i hvert fald. Så UFO, der var. Okay, er du good? Okay. Ja. Jeg tror, det er nogen, der skrider for dig. Oh my god. 40, okay. Ikke damage. Nu er altså. Jeg er ikke. Okay. Ligger et midkit på mig. Hvorfor? Nej, der har jeg knocket før. Han er 7 HP, han dør i stormen. Ja. Der er mange steder et af de der signs, og så skal jeg stadig bare med kyllingen. Okay, så jeg har ikke fået noget nyt siden. Der er ikke noget først nu, jo. Han bliver Jeg knocker ham, og så bliver han reddet, men kommer derop. Hvad? Det var det, jeg kalder lidt kaotisk. Det er ham derovre, jeg lige har knocket! Ja, han er der heller ikke på min skærm. Han er lige gået, han er lukket ind. Han er der nu. Se, ham der er det grøn. Han er sådan grøn. Ej, hvad fanden er det for noget? Okay, jeg fik det valg. Han løfte kort i alle tre efter den samtidig. Og så, så skyder jeg dem alle sammen på en gang, og så får jeg den. Det var godt, det. Det var smukt. Det kan nok. Ja. Velkommen. 40 i hovedet! Jeg kan skyde mig ikke lige nu. Han hopper ud og døde. Okay, fedt. Okay, selvhenter much. Okay. Kom igen. Hvad? Fuck, der er en her! Hvad fanden? Huh.
Det er bare ikke nyt. Han smadrer dem, ikke? Nej, det er det. Masser lige. Jeg kan godt lide den måde, du svømmer på. Det er lige meget. Tak, tak. Den bare stående. Nå, der kom det lige et ordentligt svært. Ja, det sender sig sats. Ja, de kunne holde i bund længe, dem der. Hej. Hej. Jeg lander hernede. Det er der også andre, der gør åbenbart. Ja. Ved du, hvad vi kalder det der sted for nu af? Nu skal vi lige have noget drik sted. Truth Farm. Åh, okay. Ja, den er med for. Hvem er det, de kæmper mod? Det er sådan en boss. Åh, ja. It's a boss like Lightyear. Ja, de har sådan en De har sådan en big pump med dem. Ja, jeg har en grøn tag, altså. Okay. Hør du, hvor lige meget han sidder der og spiser? Det er lidt ligegyldigt, ja. Hvorfor jeg kan tage traktoren? Hvad er det for noget? Der er getaway vehicle ind i den der lade derinde. Med hjul på. Herinde? Venstre. Den under fighten. Der kan du godt lide noget her. Derinde, ja. Getaway vehicle med hjul på. Ja, du er en stor hjul. Det er ærgerligt at have en getaway vehicle. Over til højre. Det er ærgerligt at have en uden hjul i hvert fald. Så er det. I ser mig ikke. Jeg kan ikke køre mig selv reboot. Det kan jeg heller ikke, så det kan være. Fuck, det er sneaky det her. Jeg er 14 OB. Jeg skal bare ramme et af de der skud, jeg ikke gjorde med AOG'en. Spil. Det er selvfølgelig rigtigt. Can I have spil? Oh, okay. Det kan være det eneste her. Tror du måske nogle gange, når det ikke starter, at det er fordi, at der ikke er nok i området? Nej. Det var et nej. Det svarede universet. Jeg er glad, det eneste ind i spillet? Nej, jeg tror, den stækker med de andre steder. Jeg har lavet måske lige en upsie, for hvis vi får guld nu, så det har været kæmpe waste. Jeg købte lige en hende er Sonny, hun solgte en guldpump. Ja, så er jeg sikker på en guldpump, uanset hvor godt vi klarer os. Har du en tag, eller skal jeg tage med så? Ja, jeg har en tag. Jeg tager en pump med til dig. Jeg har. Jeg har købt jo en. Okay. Jeg har en challenge med, at jeg skal lande i Coral. Det gør jeg lige, og så bruger jeg UFO'en derovre fra, og lige kommer over til dig. Jeg har en eller anden mærkelig challenge med, at jeg skal krydse en time. Og det kunne være mig. Nå ja. Ja, kunne det. Wait, they are back. Froggy! Mr. Fox! Ah. I mean, at ting du havde at se, så havde du virkelig at se det der i jer. Åh, du fik en. Nice. Åh! Jeg faktisk irriterende den der. Medkit? Jeg tager min kom. Jeg tog en shotgun med, det var virkelig den. Okay. Får bare, når vi kommer ind. Okay. Fedt. Jamen, jeg er også glad for at være inde igen. Kan vi komme ned under? Ikke rigtigt. Og nu er det igen. Jeg fik ikke medkitsene med, den kom til at kaste noget ikke samlet op på det, og jeg blev nade efter. Det er ikke så sjovt, det der. Jeg er klar, den er ikke. Han skal lige loot, det kommer til at gå rigtig ondt, det der. Han kan ikke bestemme sig. Han dør. Det er mig. Ja, han dør ham der. Og OP kiste jeg fandt. Hvad så? Der var en scanner og en railgun i. What? Nej, lad nu være! Ej, en railgun! Der er ikke mere skud 2. Men okay. Det bliver jeg godt nok scannet. Det var bare en. Døde han? Ja. What the? Min ting! Ud med dig! Fuck! Du røg faktisk ud. Ja. Jeg nåede også lige sådan at dreje inden for at give den på fod. Der er en mange mats. Han havde okay. Det var godt lidt, for jeg har... Det var meget rart. Wait, what? Okay, det er på lokal. Okay, så tager jeg den her. Nej, for mats vi bytter. Skal du parkere lige der? Mhm.
Nu vi! Oh my god. Jeg dør nu her. Hvordan kommer man ned? E. Nej, ja, det er rigtigt, ja. Ja, wow, et bruger du dræber. Ja, det er rigtigt, fordi jeg har lavet op det. Jeg gør det for E. Jeg var sådan en stor rød ring, når jeg skiftede over den her. Det må jeg bare ikke bruge. Okay. Ej, et flop. Jeg spiser lige en flop. Det kan jeg nok. Og jeg prøver at gemme sig i en lille busk. Så... det virkede ikke. Oh. Og skyder den ikke, hvad fanden? Nej, så skyder... det er så irriterende, når pumpen ikke gør det. Du til at sige, det lyder så, som der er et problem med den pumpe. Ja, det er, altså jeg kan godt... ja, der kan jeg godt, for det når den ikke skyder, det er så frustrerende. Det skal den jo bare gøre, altså. Oh my god. Ej, det har været... lad os lige håbe næste gang, at der ikke er lige så mange UFO'er. Fordi det har været voldsomt i dag. Hvilken dag er din UFO-dag? Ja, det var så i dag jo. Det er jo en... det er en torsdag. Åbenbart.